Jeg synes, at ideen om et nyt belønningssystem for unge ungdommer, det er rigtig fedt. Ja, jeg tror 100% at systemet vil have en positiv indsigt og effekt. Jeg tror, det vil motivere mange til at gøre det hele rigtigt. Men ikke kun tjener penge, det vil helt klart gøre, at folk de vil blive mere tiltrukket af jobbet. Det motiverer lidt ekstra til at yde en indsats.